Emma, hvis du ikke skulle have kysset Oliver i scenen, hvem skulle det så have været? Genial fucking spørgsmål. Der er kommet en sprit ny sæson af Over Grænsen, og derfor så har jeg inviteret nogle af skuespillerne fra serien herind til mig, så vi kan lære dem lidt bedre at kende. De har alle sammen skrevet hemmelige spørgsmål til hinanden, som de skal svare ærligt på. Og ingen ved, hvem der har stillet hvilke spørgsmål. Men hvis man nægter at svare, eller de andre de ikke godtager svaret, så venter der altså en straf. Velkommen til. Er I nervøs? Lidt. Lidt. Ja. Efter hvad så det der. Ja. Er I klar til det første spørgsmål? Ja. Det er til Josef. Oh, Joe. Hvordan var det at tabe til Mathilde i badminton en hel uge i streg efter optagelserne? Vent lige. Tabte til Mathilde i badminton. Altså, jeg tabte ikke til hende i en uge. Jeg var vidne, og jeg så ikke Mathilde slå Joe en eneste gang. Nej, godt. Tak skal du have. Ja. På vegne af gruppen, så synes jeg faktisk ikke, den er godtaget. Hvad? Lad os se en håndsoprækning. Hvor mange her synes, at Josef han skal tage et straf? Det synes jeg, uden tvivl. Så den er godtaget. Yeah. Ja, Joe vandt 100. Er I klar til næste? Ja. Yeah. Det er til AC. Hvem synes du er den bedste skuespiller af os her i rummet? Ej, men jeg ved det ikke. Jeg har virkelig ikke lyst til at sige nogen. Altså, man kan ikke give sådan et spørgsmål til AC. Hun er alt for sød. Der kommer ikke noget. Nej, men jeg kan ikke svare. Jeg synes, alle er gode. Godtag den. Det var ikke god nok, den der AC. Du svarede ikke på spørgsmålet. Er vi ude i, at AC skal have en straf? Yes. Ja. Godt, AC. Kom med herop. Vi har en asparges med noget Nutella på, så har vi en leverpostej med noget krømmel, og så har vi til sidst gifler med sennep. Nå, hvad vil du gerne have? Så det der asparges noget. Men er du den sikker? Nej, men ja, den okay. Tager vi. Værsgo. Ej, nej, hvor er det ulækkert det her. Ej, det er virkelig klamt. Hvordan smager det? Mm-hmm. Ej, det er virkelig ulækkert. Ej, hvor er det klamt. Oliver, hvem tror du er stærkest af dig og Salomon? Det er værd, du ved ikke. Ja, Salomon er skide flink, men det er han ikke stærk. Så du er stærkest? Ja, mig og Salomon, ja. Godtager I hans svar? Ja, ja. Og selvtilliden. Den tager vi også med. Ja, ja. Okay. Vi går videre til næste spørgsmål. Merle, hvad er vigtigst for dig? Klimaet eller retten til at gå i mavebluse? Sindssygt spørgsmål. Genial fucking spørgsmål. Det kan jeg jo ikke vælge. Det er jo to vidt forskellige ting. Så du sætter klima over en mavebluse? Men det er jo mere det der med... Jeg har ikke sagt noget. Du skal altså ikke lige der. Altså, jeg er jo vegetar. Så jeg kan ikke spise det der lav på sig sådan noget. Så jeg kan ikke fordrage sinde. Så må du jo svare på det jo. Men det kan jeg jo ikke. Godt. Kom med herop så og tag en straf. Satan, mand. Værsgo. Ej. Det må være rigtigt. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, jeg kaster op. Er I klar? 3, 2, 1. Nej. Jeg skal kaste op. Mathilde, har du nogensinde kigget i en persons telefon, uden at personen vidste det? Ja, altså sådan, jeg er lille søster. Så du kiggede din hvad? Storbror, jeg kiggede min brors telefon. Men det var, da jeg var lille. Ikke længere, det tør jeg ikke. Altså sådan, de problemer, der kan følge med det. Vi har et spørgsmål tilbage. Emma, hvis du ikke skulle have kysset Oliver i scenen, hvor I spiller kort, hvem skulle det så have været? Ja, det. Der er jo ikke... Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare. Altså... Ja. Må jeg spise leverpostej, så? Du spørger sådan, om du må. Jamen, selvfølgelig må du da det. Så kom herop. Du vil overhovedet ikke kysse med nogen andre end Oliver. Nej. Sådan. Ja. Vi holder den. Vi lukker den der. På baggrund af sit svar skal hun så stadig. Jeg synes faktisk, det var meget ærligt svar. Ja. Altså sådan, ja. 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 Jeg synes faktisk, det er godt taget. Det er godt taget. Ja, tak. Nu lige på faldrøbet lige der. Tak, tak. Det var alle spørgsmålene for den her gang. Hvilken straf havde du valgt? Skriv det ned i kommentaren. Skynd dig på DRTV og se en helt ny sæson Over Grænsen. Du skal bare trykke lige her. Tak fordi I så med.